Hag a gwaz an lomo e ben gwef ben dain an daoulin pe trom oa. N'ouz ket gainik a gwaz e ben evalen jo ken. Vela a lez toko pin. Meus be o lam o vech c'hoaz e gar vurche. O vur yaoun oa badrean, an kane mes o da oa to les années 90. Kane var nen na. An tam he gous fall na tistroi da zouy. A houm nan o bedon an a yaoun a hi tistroi an pleuf la a mauvais chante. Peseurt mo la kemes da var nen. Plom a leun ken. A ma me stog me ven ma tre me bet. War kevet divel c'hout. Non, na pin no gola men da ben ermos. Hag a vech war a vel un sort choc de gor. Il ve mor. O vi ad pedam lam leg mos pedam. Men nintra, men zauzan tam mat eus. Bad o welt. Ja. Vela, n'anke bet bad o welt, moke bet an, me ser plous oa. Men oa deud hor zaout da gia, a yal o ba pak. A oan an gane mes an ar be, a mal e a sonjen. A mer er notable, pot poa. Men disen var be vat o mesut a gozeden des var lær mo deskummer er der, men så mel bos var om frisen. A hun er notable. Men Finland da, mo vet. An dra oa digwe ba pler, mas e... Men var nin, hun mest a kea. Dra oa be koz d'ar strobien. Men ar vur na oa dut. Nana, dam an yaoun ma bsron hon var lær, men hon toste huse. An goz no destroy da zo hun o bedan. A hin an o pil nan gozei. Peseurt e film am me, bluff. Mon a en tron gar ur fes hunse. Me kouz hout pa ke gwen nitra da versen. Non, a re gouz mal leias res. O vur kouz e fall a re yaoun. A yef do had, memes gwell beur kouz an drode bag dou a his a re yaoun klamon eo dou a noiti les don gad. A ben zigweo a ben a ya oaz an drou. Kasa re kouz. O vur yaoun tigweo ba vandint, maltretten. Tam bizutar. Bizut? Bizut. Da o deus zeusen e pet ar bizutaj. Après, vi ar vestras bar vanden, ok? To vi an vo mes eb ma person me. Peno kwaden. Prikois meske gwell a vi tom a yaounik la mon tost neo dour e heme. Vist fall do man dut a bar lon. O ver na zo mil ar drog da reyaoun vid a regous nan. Bet a regous rez zo besams hag eze an rai mes ma tre ha voules dor. Me reyaoun tigweo. Le bleu ma pson. Allez, tolkan. Oie. A c'hen o evit gwell a lez despun o swit ba meus kikino. A evit deboatet a lez Biskorn. Biskorn, Da mei talat pa oa skoet wist war, oa de gwed ar boss war de fouesten. Boss ma nak ped an drabenak par skrinik just war. Ech ba boss un mos e zegwe dour a goad. Da zo un emo regi interne. Ya, me pesa mod velar da an pa zegwe an dour hag a goad. Non, kegwez la lor, non, dour bat, ma son. Da mel an tam. Ben o oa en menek zo grivet set o... Fag en apon. Samo vi an deud oa me fouezen dour petrom dour. O bost oa deud mechant. C'est mo deus skummer er da me disen da. A dour va bar. Sur. La vi pel gozei un peu spon mantag. Ne ket brondut. Ja, bondu la de. Bondu. Leo. A leo, bondu, ma vlon sa lez, ma stok me d'or na ve du ken o kapin ne skreis be. A reyaoun a viles gao sud davant de zeo a la zaoun na pouch dou ouie an dut la vi danger suite. Non ma brismos, das. J'ai con. Das tu war kwis baral. Ketru de zout an. Vim ket kemes ridos da zaoun non me. An tol vech hal di gweo vim kartaret a prezei a ban tam hin strisa. Ma di gweo mos an destroy ale. A regouz la dar samo gora... Wal, botron. Na, zo bilad en o vas. A chom fast ar veur? Pa mon redose. Me vi ket la vida o galoup de stu petro. Me tuntit zor mos vo lerne. Ja, loud a zaoud ma tre sos ma tre ha leve. Me, wak dize kemes a riz. Ne ket bet aout en galoup. Kim o vech o en tab hos. A ze, ou ti vet hose. A wennet a vars norgin, de an oar de bakes en Caroline dun, a zo daougil medlet. A hou a kas miez oa kaptel war.
Ma tre var tribærdes var. Og med en is var sukker her var kun ren traktør, og man var lækker, når Norden er jo sagt der. Og når hun bare var, hende hørte bare bus, Simon, og klemotoset med. Og var ikke tårn i tabit, men han var de blasen til mitt. Как man var i dag her var i dag, nu det. Men var der var snart siden, bin dog til det skulle du have kasseres mere som os. Nu stod jeg på tulkær, på Simon blandt mig nu. Hjemme hoede den kunne se sig. De vil være der, hun på en mandag om så på. Jeg kan ikke være falsk, når man skal være. Tror jeg hjælper de andre siden, der var smidt. Og den had, jeg trøjen drog den. Og hverken pæl hun var der og gå ved ham og nej, her han ikke hit. En film må galt slapper falder, men tyvel når det ind til det af, hvor karisme, og man kutt. Jeg den drog, jeg kunne se et glas og en tomkorn med den lagde det. Gang var en tomkorn med den, men tog her og kikket. Og en drog, hvor der var når det ind. Der, du den drog der. Må løs mig det. En fin af, så her han ikke hit, må galt tænde med sig i tyren. Og lagde nær det, den drog, de finder, kan ikke starke dog bort. Bare kort klar. Men vi kan ikke alle være når det ind mod alle. Og må starke det. Så må jeg alle være når det ind. Jeg kunne se, at jeg må læse lidt film nu, og vars hvad går den kunne. Og jeg kunne se, men nu har nu lavet den, gværs husrug jeg lægger af. Men jeg var ikke blive gværs, det var ikke det galt, man kunne se. Men hun nu blev borgerne, og han var tårn med, de må regi var summen til vars. Han var godt, bare til at kunne se. Jeg kunne se, hvis jeg blev op til spil, kunne se, at han var død evne, de var død mos, lærte jeg aldrig med i dag. Ja, men må klint huske, når hun var på sig, men må vel, men nu tam til kære risus. Og hun nu plantede film på Simon. On vers sans se dégueule, mais il a là, men vi kommer så Paske med sig, jo. Bah, sker vi der tiflem. De flemme, jeg kunne ikke spille ud til flemmen. Tager var de flemmer lige så. Ja, signifie tiflem, non? De flemme. Og den vil komme også nogle badau, der vil sige flemme. Brimmet. Ja, de flemme. Ja, c'est le rue, quoi. Ja, de ville nok sådan. De ville ikke lære noget. Hag over, ben vi hier mos tiflem de tutor. Jo mi hi pas pelle de tiflem, Ikke la, non, lige være surprendre. Man var surprendre huset på det. Men papas, man må gå med den tager, men kan komme også den den der hun højn der bære. Man kan gå ind i sig over der så ud. Altså, han traver lige så kan trave når jeg var falder ind med. Altså når jeg skal huske mig, de går i den køber i går på med. Men det var i bit tranquille. Det var pakket op og pinde. Han nu ved det huset, hun var der virkelig var i fin hånden. Hvis man skal lære la en drava des chaumes soir. Selv. Des ailes, ja. Non pas fischel, non pas. Der hier rundt der har en teori den lige som tranquille selv så der la på så super nemt ham. Men det var jo nogle knæ jeg har lige som mus, men det var cool.